velkommen til. Fantastisk. Videopodcast. Min tur. Dig starter. Du starter. Mm. Bøger. Stranger Things. Flight of the Icarus til 225. Har man ikke fået nok af tv-serien, og man bare har brug for noget mere, så kan man tune ind lige her. Ed McDonald, Trader of Red Winter til 225, som faktisk er nummer 2 i Red Winter Chronicles-serien. Åh, den store vinder her. Ja, det er en ordentlig mobbedrag. Den er stor, den er tung, den er flot, den er helt fantastisk. Christian Mungård har samlet historier om Claus de Lorraine og hans liv, og hans mange tegneserier, og hvordan han har gået på eventyr ud i verden ved at lave sine tegneserier. Og det er der altså blevet rigtig, rigtig flot værk af til, ikke helt billigt, 5,95, men på den anden side får man altså temmelig meget smæk for pengene her. Ja, det er ordentligt. Og vi arbejder på at holde en signeringsrunde hernede. Vi skal lige have fundet ud af, hvornår den søde Christian kan og sådan noget, hold øje med, hvad vi siger på nettet og ting og sager, fordi der kommer altså en signeringsrunde, og det er en rigtig lækker bog. Det er jo en åbenlys årets julegave. Ja, det er det. Så det. Nå, og der er gås i. Temmelig meget. Manga. Black Knight Parade nummer 1 til 140. Ja, vi følger her Hino, som holder jul samme måde hver år, og som synes, jul er frygtelig, frygtelig kedeligt og trist, og man er alene og har et deltidsjob, og han kunne godt tænke sig et ordentligt job, og men måske havde han ikke lige forestillet sig det job, han så ender med at få, fordi pludselig så møder han ham her, den sortklædte Santa. Og det kan godt være, at vi alle sammen mener, at der er kun én Santa, og han er jo klædt i rødt og hvidt og sådan noget, men han tager sig jo alle de gode børn, ikke også? Og så er der ham, Sansa, i det sorte kostyme. Han tager sig alle de andre, ikke også? Og uanset om Hino synes, at det er en god idé eller ej, så lige pludselig så ser han sig selv puttet ned i en sæk og hævet med op til The Antarctic, og nu skal han altså til at arbejde, og det kan godt være, dem han arbejder sammen med meget sød, og det kan godt være, at han faktisk godt ville have haft det fuldtidsjob, men han er stadigvæk ikke helt sikker på, at det var det job, han søgte. Så Benetti i Nymanga, der lyder morsom. Ja. Så har vi fået til væsen The Lost Mountain Saga her. 380, som er en kampagne med 5 små mysterier, som er flettet sammen, som man kan, ja, som man spiller igennem. Jeg skal selvfølgelig have væsen grundbogen for, at det her det er overhovedet sjovt, men væsen er været hen og blevet relativt populært, så man kan andre spændende billeder. Nej, ikke rigtigt, det er mest kort, så. De kort kan være fede. Kort kan være fede. Så. Oh. Til Savage World har vi fået det nye Battle Lords of the 23rd Century Core Rules. 470 kroner. Har du tænkt, du altid har godt kunne tænke dig at være en mercenary, som får for lidt i løn, og hvor arbejdshasser er rimelig høje, og hvor og så videre, og så videre, ikke? Så er det her simpelthen vejen frem. Ny lækker bog, som selvfølgelig kræver, så kan vi finde fine billeder i den her, som selvfølgelig kræver, at man har Savage World-reglerne i forvejen. Men Savage World er et relativt underholdende og populært spillesystem, så tænker man, prøv noget nyt. Så er det bare der. Ja, lige præcis. Cool. Jeg har en stak tegneserie med os. Og faktisk så har jeg en tegneserie eller bog for børn med, som hedder Ørn, og den er på whooping 800 sider. 836 sider. Og den handler altså om drengen Thor, som finder en ørn. Og den vil han godt opdrage lidt på, og hvad hedder det, gøre til sin ven, men ørne er ikke lige sådan til at styre. Så det han kommer på lidt af en opgave. Vi kan prøve at se tegningerne her i her, hvordan de ser ud. De ser sådan der ud. Vi hørte faktisk lige fra en af vores kunder, han synes det var noget af det bedste, han havde læst nogensinde. Ja. Så. Men, jeg har ikke noget at læse den endnu. Nej, jeg har heller ikke noget at læse den. 298 står den til. Ørn. Så er der sikkert nogle af jer derude, der har været så heldige at læse Katargo-serien. Den har efterhånden nogle år på banen. Og er populær. Og er populær. Vi har solgt mange af dem. Og den er der kommet et spin-off på, og den ser sådan her ud. Den hedder Katargo Kane. Og handler altså om Kane, som er en amphibious man, som er på flugt fra det her multi-research-firma Katargo, som er sådan et undervandsudforskningsbureau, kan man sige. Og han... Der er altså nogle af dem fra Katargo, der har fået snus om, at ham kanerne eksisterer, og vil altså have ham fanget og gjort ham til sådan en,
ja, et trofæ, kan man sige. Så der følger man Kings historie. Og vi kan lige se her, hvordan billederne ser ud. Rigtig flot. Ja, og masser af hajer og afbitte lemmer og blod. Og, ja. Og det er jo ham, Christoph Bæk, der har skrevet den, så, og han skriver sgu altid godt. De andre var vildt på det, altså. Ja, den der også. Jeg var glad for... Koster 200 for Humanoids. Så. Ja, 200, ja. Og jeg er også glad for noget af det andet, han har lavet, Christoph Bæk, som jeg ikke... Jo, den ene hedder Sanctum, og jeg kan ikke huske, hvad den anden hedder. Men han kan altså skrive. Godt. Så har jeg en ordentlig mobbedreng her med fra Image, der hedder Bad Karma. Og den handler om Ethan og Solly, som er... har været krigsveteraner, eller har været i krig, og er kommet hjem, og har haft et job som hitmans, hvor de har skudt en. Mm. Og da de så finder ud af, at der er en fyr, som faktisk sidder i fængsel for det mord, de har begået, så beslutter de sig i en julemåned, eller i december, ligesom at finde ud af, hvordan kan vi lige få gjort op på det her, og lavet om på det her. Problemet er så bare, at der sidder nogle mænd i nogle meget høje steder, som ikke har interesse i, at det her det bliver afsløret. Så de ser sig, selvom de vil gøre en god gerning, så bliver de meget hurtigt jagtet af nogle folk, der vil have, at de skal holde deres kæft. Og det er som dem, der altså, jagter omvendt, omvendt verden med assassins, der gerne vil afsløre, at det ikke er meget sjovt. Og det som dem, der jagter dem, ikke har taget hensyn til, eller har taget, hvad hedder det, med deres betragtninger, højde for jer, det er, at Ethan har en ekskone. Og i alle de her pinches, de kommer i hvad hedder det, serien, der er det altså ekskonen, der redder dem. Ret sjovt. Og den samler hele serien og koster, skal jeg lige se, den koster 300 kroner. Kan se nogle billeder her. Ja. Yes. Image plejer jo at indgive noget godt. Ja. Også. Image kan noget, synes jeg. Så er der noget for nostalgikerne her. noget He-Man, eller Masterverse hedder den. Det er en antologi, så det er meget små historier, der er i den. Den er skrevet af Tim Seeley, altså alle historierne er skrevet af Tim Seeley, men det er tegnet af vidt forskellige tegnere. Så nu fik I lige en side der, så kan jeg prøve at se, der er en rigtig fin sort og hvid en her. Også. Så udtrykket er meget forskellige i dem. Det er ikke en, man skal læse, hvis man er ny til i Masters Universet. Det er en, man skal læse, hvis man godt vil prøve at se nogle af sine favorit plastikdukker i nogle andre streger. Så skal man have fat i den. Og den står til 200 kroner. Yes. Og så en klassiker. Altid godt at slutte af på en klassiker. Gud elsker, mennesket dræber. Oprindelig X-Men-tegneserie af Claremont, helt tilbage fra 82. Jeg læste den en gang i 90'erne og var fuldstændig blæst væk af den. Jeg synes virkelig, den var fed. Indtil da havde jeg kun læst Marvel-klubbens X-Men, eller Projekt X, som de hed. Mm. Og da jeg så fik den her, som er en graphic novel, som med en afsluttet serie i hånden og læste den, så var jeg helt solgt på Claremont. Og den er selvfølgelig udgivet nu, fordi Chris Claremont faktisk var her i weekenden på Bogforum. Lige præcis, der er kommet flere Claremont-udgivelser ud her fra Farhus og fra Fahrenheit. Den står altså til 188. Og det er den gamle historie, og så er der bygget en rammefortælling om den, som faktisk peger på nogle af de nye tegneserier, som Claremont er i gang med at skrive, eller altså allerede har skrevet. Den ene hedder Black X-Men. Og der rammefortællingen peger ud på det nye, han har lavet. Mm. Og så er der også to interviews med, et fra 2003 og et helt nyt et med Claremont. Det er altså en god tegneserie, og med rigtig meget ekstra materiale i. Så den får mine kraftigste anbefalinger. Og så kan jeg jo lige sige, nu kan jeg se, at du løber tør for tegneserier, ikke også? Og det er jo meget godt, men jeg vil jo for eksempel have taget den nye Asterix med. Jamen, den havde vi med sidste gang, ikke? Iris, et eller andet. Hvide Iris. Jeg tror ikke, vi havde den med. Eller, jeg tror, Henning havde den med. Jeg vil have læst den, ret morsom. Nå, okay. Yes. Det var bare det, jeg ville sige. Yes. Kan I have en rigtig god dag? Ja. Hej. Tak for, at I kiggede med.